Det, som sker lige om lidt, det er, at vi skal over spille kant. Vi spiller 2 mod 8, 2 af dem i midten, og det er altid de 2 yngste, der rykker i midten. Så vi går over og spiller. Fodbold, det i al sin enkelhed er noget, der ligesom samler mennesker, store og små, og sorte og hvide, og rige og fattige, og det er noget, som alle ligesom kan relatere til. Så for mig er det er et super godt slogan, som ligesom siger det hele. Det er jo bare fedt at kunne være med til at hjælpe nogen, som ikke har det så godt som en selv. På den baggrund, at man næsten ikke skal gøre noget andet end at gøre det, man godt kan lide at spille fodbold. Ja, eftersom fodbold er noget, der kan, som mange interesserer sig for, så kan man også få bredt det budskab til en meget større målgruppe. Og det er det, vi kan bruge fodbolden til. Til at få ud og fortælle om det her, de her projekter, man kan lave i blandt andet Zambia, som starter med ikke, for få penge, ikke, at der skal ikke så meget til for at gøre en stor hjælp. Det er vigtigt for fodbold Danmark, at vi viser os og stiller os frem som sådan et nyt hold. På samme måde som musikere og musikverden tidligere har sådan, trådt frem på forskellige måder. På samme måde skal vi da gøre det i fodboldverdenen. Nej, det skal være smil og humør, man skal kunne lave noget sjovt til træning, det skal ikke være seriøst det hele. Superligaens mest lovende stjerner har en mission, de vil score, de vil have point, de vil vinde medaljer, derfor spiller de mod hinanden til hverdag. Men de vil også være med til at skabe en bedre verden, derfor spiller de med hinanden på Danmarks nye fodboldhold, som kæmper for at skaffe vand, mad til mennesker i Afrika. Holdet hedder FC Savannah. Jeg synes, at det var et godt koncept, også i og med, at vi er en masse modspillere i gåsøjne, som nu står sammen om at hvad kan man sige, at hjælpe nogle folk, som i deres dagligdag på ingen måde er så privilegeret, som vi er herhjemme i Danmark. Ja, det er bedre med det, så også. Først og fremmest, dreng, det er kulstof i dag. Jeg vil gerne have en ny målmand i dag. Jeg tror også godt til mig i 10'eren nu igen. Vi går ind på mål hernede. Og Nord op foran. Vi skal have lidt angivet ind for FCK op foran her. Ja, kør der. Så skal vi have Kvisten. Du spiller overalt, gør du ikke det? Heroppe. Jeg tror faktisk, vi kører den ind i en 3. En 3. Med Nord og Bernburg. Heroppe foran Sanka. Den er offensiv midt. Jeg har hørt, du laver rigtig mange netter, det bliver flot. Ildsø, her. Lund, vesterkanten. Opse. Ind centralt, og så har vi faktisk meget tilbage, så jeg ryger ned i forsvaret. Så det er jeg ikke set komme. Sådan der. Er det opstilling i dag? Jeg starter lige. Nogle indvendinger? Nogle spørgsmål? Sanka? Altså tilfreds med positionen, offensiv midt? Jeg ser lidt mig selv som en top, ikke? Og så sådan en imellem, ikke? Så jeg kan... Det er dybdeløbende. Jeg er ikke tilfreds med at spille hernede. Min offensive kvalitet, det skal i hvert fald lige her. Så kan vi tage Lund dernede, han kan altså ikke offensivt. Nej, jeg vil sige, at... Jeg skulle lægge sig en offensiv med, ikke? Jeg går og siger, at det er helt alene dernede. Jeg vil godt spille herinde. Nej. Du vil ikke få 10 mål. 10'eren bygger lidt på mål. 3 mål. Nej, jeg mener, at det er basically... I hvert fald det var lidt gjort, ikke? Jeg går lige inden for sig. Er vi klar nu? Skal vi altså være der? 1, 2, 3, nu! 1, 2, 3, sejr! Fattigdom, sult, sygdom, for bare at nævne nogle af dem. Der er jo mange, desværre. Det er klart, at det er jo et kæmpe problem, som vi ikke kan løse, men altså, vi kan få ligesom bruge vores navne lidt, kan man sige, til ligesom at få hentet nogle gode sponsorer ind, og nogen, der gerne vil støtte projektet.
Jamen, jeg håber da, at det vi gør nu, det får folk til også at sætte lidt fokus på hvad det ellers er, der foregår dernede, og det, for det er jo forfærdeligt, altså der er nogen, der kan gå uden rent drikkevand og lignende, så at vi kan gøre lidt mere opmærksom på det synes jeg er fantastisk. Det er både en ære, og det er noget, man skal være med til, hvis man får tilbud. Nej, den er ikke sjov. Det er dig. Han er god, og jeg stinker ikke det. Så holder du bare altså i jerngreb dernede bagud. Prøv at se Beckham, her ser armen. Nej, det gør du ikke mod mig, Kevin. Ja, det siger mig lige pludselig, at vi har noget fodbold indover. Og at vi fodboldspillere også gerne vil gøre noget. Og det har man ikke set så meget før. Ja, jeg er selvfølgelig den bedste, fordi jeg har jo den her på. Det er anderledes trøje. Nej, hvad det her? Vi skal spille samba-fodbold. Det skal være lækre pasninger, og det skal være nogle hurtige løb for Boring ude i kanten, og masse gode hovedstød for Dan deroppe og alt muligt. Kenneth, du sviner bare folk til. Nej, det skal selvfølgelig være, der skal være god lir på, og vi skal hygge os og gå og skubbe lidt til hinanden og sådan nogle ting. Pas på hinanden, og ja, så skal vi bare ud og hygge os og spille noget, som jeg sagde, samba-bold. Det er det, vi glæder os til. Ikke? Fodbold er en dejlig sport. Det er folk, der bare er glade, og vi skal bare ud og hygge os. Ikke? Så er vi klar? Ja!